Goddag og velkommen til Midtjylland. I dag så er det andet afsnit af Jakobs Special Sandwich, hvor at Jakob viste, hvordan han laver en sandwich bestående af æg, skinke og sådan en speciel glasering. I sidste afsnit tog vi ligesom hul på den her sandwich, og der viste Jakob, hvordan han lavede den her glas, og han kom også med en masse forskellige tips. I dag så får han en veninde på besøg, Louise, som også vil fortælle nogle forskellige tips, hun har taget med. Og så viser han også, hvordan han sammensætter sandwichen. Så det er det, jeg vil kigge på i dag. Hvis du ikke så første afsnit, så er det heller ikke helt nødvendigt. Der kommer en masse generelle tips, du kan bruge til alle mulige forskellige ting. Men hvis du har lyst til at se, hvordan du vil lave hele sandwichen, så kan du gå ind og se det her afsnit på Tim Midtjyllands Facebook eller YouTube-kanal. Og det skal du være meget velkommen til. Men ellers er der ikke så meget mere andet end at sige god fornøjelse. Hey! Hvad så? Hey, ja, mine planer var aflyst, så jeg er mega, altså jeg kunne lugte helt ud til vejen, hvad det er, at du har gang med. Ja. Kan du ikke lige, hvordan er det gået med det her sådan? Jamen vi har fået stegt de her svinekød, skinke-schnitzler, som det hedder. Mm. Må jeg være så fræk og lige... Ja, så synes jeg, du skal tage den her. Ja, okay. Den er dejlig saftig. Og den er faktisk slet ikke færdig endnu, Louise, fordi at jeg har forberedt den her glas, som består af noget sur sød sauce, honning, ingefær og så også hvidløg. Okay. Ja, og allerede nu så smager det jo altså rigtig, rigtig godt. Hvad har du puttet på indtil videre? Salt, peber og paprika. That's it. Paprika, jeg tror det er den, der gør det. Det er sådan lidt spicy, ikke? Ja. Jo, og hvad sagde du så? Det blev rigtig lækkert der. Ja, det koger vi simpelthen ind, og det er faktisk det, vi skal til lige nu. Ja. Og så bliver, så bliver det rigtig, rigtig godt. Ej, hvor lækkert. Ja. Og ja, i mellemtiden, mens I har været væk, så har vi faktisk også lige fået lavet de her bløde løg, som har stegt i et kvarter, tror jeg, de fik. Og de er sådan lidt søde i det, fordi jeg har lige puttet lidt mandarinsaft i. Okay. Jeg ved ikke, om man kan. Jo. Lidt. Meget, meget lidt. Det var også det, løg er en super fascinerende grøntsag, fordi at det er så stærkt, hvis man tager dem rå, og når man så streger dem, så bliver de søde og dejlige og cremede. Ja. Altså, så bliver de blide som et lam. Det er det. Ja. Men jeg tror faktisk godt, at vi lige kan slukke den her. Den kan også lave. Og så har jeg fået fat i den her rigtig gode pande. Og det er simpelthen fordi, jeg har vurderet, at der kan alt kød være. Så lad os bare gå i gang med at stege det. Nej, ved du hvad, først så tror jeg faktisk lige, at jeg vil sætte noget brød over på resten. Det her, det er et brød, der er 1-2 dage gammelt. Det skal man ikke smide ud, det kan man sagtens bruge. Man kan gøre mange spændende ting med det. Man kan lave croutons ud af det. Det har vi faktisk lavet i et tidligere afsnit, dengang vi lavede den der blomkålsuppe. Det kan du gå tilbage og se på Tilleklærens YouTube og Facebook-kanal, hvis du er interesseret i det. Vi skal ikke lave croutons i dag, det har vi lavet før. Men i dag, så vil jeg lige riste det her brød. For det smager lidt for tørt, som bare skal en skive af det, som det er her. Så jeg tænkte mig at riste. Man kunne også have valgt at stege det i smør. Men det tager lidt længere tid. Og må jeg her bidrage med et lille pro-tip? Meget gerne. Når man så skal riste brød, og hvis det er, man synes, det er lidt for tørt, så kan man eventuelt duppe lige 2 dråber vand på. Ja. Bare lige sådan, eller fugt sine fingre, og så bare lige køre sådan på skiven. Så bare lige... Nå, inden man fordi, rister? Ja, fordi at så får det lidt fornemmelsen af at være helt nybagt. Det er selvfølgelig, man snyder lidt, man kan jo godt fornemme, det ikke er nybagt, men det får en fugtighed, samtidig med det får en crunchiness. Ja. Så i stedet for, fordi at man skal jo helst reducere madspildet, så i stedet for bare at spide det ud, så kan man altså gøre det. Og det her er lidt dårligt, at jeg ikke bruger en brødkniv, men det går fint. Jamen, tak skal du have, Louise. Det tip tror jeg, at jeg vil tage til mig. Ja. Og vi er jo 3 mennesker, så jeg skærer simpelthen 6 skiver. Det tror jeg passer godt. Sådan der. Ja, det er en dum idé. Jeg kan tage en brødkniv, men det er meget sjovt for dig. 4. Hvad er egentlig dit yndlingsbrød, Jacob? Mit yndlingsbrød, det er faktisk noget, jeg selv laver. Ja. På sur dej. Du laver simpelthen sådan brød. Ja, det gør jeg. Sådan. Og det har Kasper faktisk også en gang smagt, ja. Da jeg lige var forbi. Da han gik på Lydrup Højskole. Kan du huske det, Kasper? Det glemmer jeg. Det var sådan noget brød. Var der trænebær i, eller der var et eller andet sødt, det ligesom gav den der helt... Ja.
Ekstra oplevelse. Der var tranebær, og så var der valnød i. Ja. Wow. Ja. Valnødbrød, det er noget af det bedste. Ja. Det er faktisk mit yndlingsbrød. Det er et fra min lokale bager. Jeg kommer fra en lille landsby, der hedder Hjalmese. Ja. Og der kan jeg bare huske minderne, sådan man står op om morgenen, når man kommer ind i stuen eller i køkkenet til morgenmad, og der er dækket op, og så er der det her valnødbrød. Der er ja. Faktisk også tranebær i det. Ja. Det er faktisk også, det er rigtigt. Og det er vandet i brød, og så træner jeg, det kan bare det. Ja, det kan det altså. Ja. Er det nu, du bruger lige... Ja. Ja. Bare lige sådan her. Ja, meget lidt. Fordi det skal heller ikke blive, hvis man fx væder det for meget, så bliver det også sådan mærkeligt. Men bare lige sådan, ja. Man bare lige kan fornemme det. Ja. Og den her rester, tror jeg faktisk ikke engang, jeg har... Ah. Man skal trykke på den. Ja, man skal bare trykke på knappen, ja. Og så, hvad plejer du at stille den på? Jamen, det er jo lidt, altså, jeg ved, at personligt ved jeg, at Kasper Kæmmermand, han er rigtig glad for, at det bliver godt grillet, så det er lige ved at brænde på næsten. Ja. Og så er der andre, der godt kan lide, at det er 10 sekunder, sådan lige lune. Så det er sådan lidt, hvad man også, altså, hvad man, ja. Jeg kan personligt godt lide sådan lidt over middel. Ja. Ja. Så man lige fornemmer, at de sådan er lidt brunlige, ja. Men ikke mere end det. Nej. Louise, mens det ja. Der... Ligesom kører, kan du så ikke gøre det der ost klar til sandwichen? Det kan du tro. Det vil være super lækkert. For så vil jeg lige gå videre med noget andet her. Jeg har gjort tre æg klar. Det er fordi, at jeg tænker, at vi skal lave noget spejlæg. Så det kan jeg bare lige i gang med her. Okay. Hvad for en ost har vi med at gøre det? Jamen, det her, det er en classic Arla Øko, og det er et valgt her. Den er mellemlavet, det vil sige, at den er ikke super alt for stærk. Det er ikke sådan en gammel Ole, der lugter i hele køleskabet, men det er heller ikke sådan en, der er ekspert noget. Der står også, den er fyldig af creme, og jeg synes, det beskriver det meget godt. 25% fedt, Danbo. Danbo er sådan en meget klassisk ost. Det er sådan en, man ser i mange danske hjem. Det er sådan meget... Jeg ved ikke, om det er også derfor, den hedder noget med Danbo, at den bor i Danmark. Det ved jeg ikke, men det er altså en klassisk ost, også sådan en ribberhus. Det minder også meget om det. Og det er sådan en, der bare er god til rigtig mange ting. Altså, den egnes godt i sandwiches alene, som en snack. Hvad kan man ellers? Man kan også rive den over en kødsovs, eller man kan... Altså, det er kun fantasien, der kan grænse. The sky's the limit. Som betyder, himlen er grænsen. Og det er altså vigtigt, at huske, at lave noget. Ja. Det er rigtig vigtigt. Ja. Så det er en god standardost, ligesom at have liggende, som egentlig går til alt. Den fungerer rigtig godt, især på en god bolle med et tyk lag tandsmør. Og så hvis du kommer herover, Kasper, så er jeg faktisk klar til at stege de her spejlæg. Jeg har taget olie, jeg har taget smør, og det bruser jo dejligt. Og det dufter dejligt af nødder. Det er altså tegn på... jeg vender lige dem her. De ser helt rigtig pænt. Godt ud. Ja, det gør det. Jeg ved ikke, om du kan fornemme, at det lige har sådan lidt mere svampet krumme, end de ville have haft uden det der vand på. Så er den der over. Vi kommer spejlægget på. Alright. Det er en god idé med koppen der, som man ligesom kan styre. Ja. Det havde jeg faktisk ikke gjort før. Det er min mor, der har lært mig det. Okay, det vil jeg sige til mig. Men det bliver lidt stort den her. Ja, velkommen tilbage. Vi er godt i gang med spejlæg, og jeg tror... de er ikke klar til at blive vendt endnu. Men jeg går lige sådan noget med lyd. Ja. Vi kan lige sætte gang i den her børge med over. Vi er der vores glas, vi skal have gang i der. Nej, det er vildt. Jeg er virkelig excited. Spændt på at se, hvordan det foregår. Og det er simpelthen bare koges lidt ind, og så vender vi simpelthen svinet, så at sige, i det. Skal det hele med? Jeg skal det hele med. Sådan der. Og det skal bare have god varme, faktisk. Hvad sker der herovre?
de her små stykker, jeg tror faktisk, det er ananas, som var den der juice. Jeg får lige lidt mere her. Ananas? Ja. Hvordan kan det være? Jamen, jeg tror, det er fordi, at... Du ser den her Asia sauce. Nå, smart, ja. Sauce. Ej, hvor spændende. Og det var simpelthen vegan. Simpelthen. Jeg tror, jeg lige runder dem her. Du må også godt, altså du... Ja, du skal bare vende løs. Tak. Er noget, du vil have mig til? Nej, så kan vi se. Så skruer vi lige ned. Prøv at se, som det koger, og det er sukkeret. Ah. Det er tegn på, at det begynder at blive sirup. Ja. Det er rigtig lækkert. Og så kan vi... skru lige ned her. Ja, så kan vi også begynde at vende kødet der lige om lidt. Det skal lige være lidt mere sticky. Mm. Sticky. Spændende, når man har gang i mange ting. Ja. To pander her. Næsten dumt til at gå galt. Nej. Jamen, det virker som, at du har rimelig godt tjek på det. Ja, det skulle mene. Ja. Lige koge lidt mere ind. Nærmest som sådan en sirup. Ja, jeg tror faktisk godt, at vi kan tilføje kødet. Det er faktisk bare alt kødet, der er kommet ud her. Og det skal jo ikke stege, det har det jo gjort. Og se, så vinder vi det bare. Så bliver det dejligt coated. Wow. Ja. Det er også spændende, at du gør det der, når du har stik kødet. Ja. Fordi jeg ville jo have tænkt umiddelbart, at man plejer ligesom at marinere, ja, inden man steger. Præcis. Hvad er årsagen til, at du har valgt at gøre det den måde? Simpelthen fordi, ved at gøre det på den måde, så får man meget mere smag. Ja, det giver rigtig. Jeg synes aldrig, at man får ordentlig smag ved at marinere kødet. Nej. Det er vel også fordi, at det skal være forholdsvis lang tid, hvor du ved, at her, der er det jo ikke ret længere, så du behøver faktisk ikke at lade det stege den her marinade, ja, præcis, for lang tid. Du kan godt forestille mig, at der vil ryge meget smag af at marinere det, inden det er stik. Ja. Prøv lige duft. Ja, ja. Altså, det er virkelig... Det lugter sindssygt godt. Ja. Altså, det lugter meget honning. Ja, der er også honning. Godt, godt duften. Og se, måden man kan se, at det er færdigt på, det er, at man kigger i bunden, ja, og det er sådan noget væk. Ej, det ser altså sindssygt. Jeg kan nok bare lige røre lidt. Ja, nu. Det er det, jeg vil. Yes, nu har vi simpelthen alle vores delelementer til den her ret klar. Vi har ristet vores brød. Og jeg tror simpelthen, at jeg vil starte med de her bløde løg. Lige lægge et lag af dem i bunden. Vi har desværre ikke noget mayonnaise i huset, men det vil selvfølgelig være oplagt at ligesom lægge det her. Så tror jeg, jeg lægger ost her, som forhåbentlig kan smelte. Så har vi et spejlæg her. Det lægger jeg ovenpå osten. Så har vi det her kød. Og mens I har været væk, der har jeg lige koget det, eller jeg har lige hældt de der mysli over. Der er altså hjemmelavet mysli, og det er jo ikke mysli, fordi det var underligt på kød, men det er jo de her havregryns- og solsikkeflager. Så tror jeg lige, at jeg tager det her. Lige op der. Sådan der. Sådan der. Det er hvad jeg kalder en sandwich. Lad os tage den med hen til bordet og så se, hvordan det spiller så ud. Nå, Louise, det her, ja, har jeg virkelig glædet mig til. Det har jeg virkelig også, Jacob. Men bare lige for at hurtigt gå igennem, hvad, ja, der er, ja, i sandwichen. Ja. Vi har jo det her ristede brød, som er blevet forvandlet til virkelig noget dejligt.
Og så har vi selvfølgelig ost, vi har de bløde løg, og så har vi det her kød, altså marineret kød. Det var det jo ikke, det er faktisk glaseret kød. Ja. Og så har jeg hældt det her, hvad hedder det, honningristet, eller sukkerristet, havregryn og okay. Sojakerne over. Ja. Ja. Ej, og så er der også et spejl. Så, og hvis man har lyst til lidt mere spice, lidt mere, så kan man lige hælde det over. Ja. Mm. Men skal vi ikke bare dig igen? Jo, det synes jeg. Mm. Jeg er lidt svært at spise, men... Det er lige meget, fordi... Det her er det hele værd. Ja. Og det, den her sandwich, som du ser rigtig godt. Det her med, at himlen er grænsen på sky's the limit. Fordi hvis du ikke havde, hvis du tænkte, havregryn, det går måske lige, eller spejle i, det er lidt underligt. Så vil man ikke have opfundet en sandwich. Mm-hmm. Og den her sandwich smager virkelig, virkelig godt. Mm-hmm. Den kan noget. Det mangler måske lidt et slagblad. Kunne det ikke gøre noget? Jo, men, men hvis man sidder en dag og craver, altså at man, man har lyst til noget lidt saltet, lidt fedtet. Ja. Hvis man har spist rigtig meget salat, så kunne den her godt virke, tror jeg. Mm. Ja. Men jeg tror faktisk, at vi er ved at være nået til vejs ende, og så er der ikke så meget andet end at sige tusind tak, fordi I så med. Kære seere på Til Midtjylland, hvis du kunne have lyst til at se mere af det, vi laver, eller faktisk det, jeg laver, Louise har været med en gang før, håber du har lyst til at være med endnu en gang. Meget gerne. Hvis du har lyst til at se nogle af de andre spændende retter, vi har lavet, vi har blandt andet lavet suppe, vi har blandt andet lavet en lækker salat, vi har også lavet noget kylling engang, jamen så skal du bare gå ind på Til Midtjyllands Facebook og YouTube-side, så er der meget mere guf at hente derinde. Vi ses lige om lidt, og jeg glæder mig. Mm. Mm.